vise jer, hvordan man puster et æg. Et påskeæg. Og til det der skal man anvende nogle forskellige ting. Man skal bruge en skål, et æg, en nål, gerne med et hoved for enden, så det er nemmere at prikke nålen ned i ægget. Så skal man bruge en tynd tråd, og man skal bruge en halv tændstik. Nu vil jeg starte med at prikke hul i ægget. Til det skal man selvfølgelig bruge ægget, og man skal bruge sin lille nål, gerne med et hoved for enden, så det er nemmere at trykke ned. Så nu trykker jeg lige hullet op i toppen først. Og det skal gerne være lige så stort som en tændstik, så der kan komme en tændstik ned i. Lige lidt mere. Så lige igen. Sådan. Og så gør vi det samme i den anden ende. Så ser vi lige. Så har jeg fået prikket et hul i begge ender af ægget, og nu bliver jeg til at puste mit æg. Og så skal man bare puste i toppen her. Stille og roligt, men også gerne trykke på. Man bruger en del kraft til at puste. Det kan godt være lidt sjovt, men det må det også godt være her i påsken. Man skal bruge lidt kræfter, men det er bare at blive ved. Ikke helt væk, så kan man bruge sådan en tændstik til lige at prikke lidt hul på det. Vi prøver lige igen. Så skal vi til at bruge vores lille tråd og vores halve tændstik. Så kan man nemlig få det til at blive til et rigtig fint påskeæg, man kan hænge på sit påskeris. Så har man bare lige tændstikken her. Binder tråden omkring. Hvis man kan det. Det kan være lidt svært med sine æggefingre. Sådan. Midten af den. Sådan der. Og så skal vi se, hvordan vi kan få det ned i ægget, så vi kan hænge det op. Det er bare at putte tændstikken i. Nu tror den på. Og hula! Så har man sin påskeæg, der er klar til at blive mælket. Til at pynte det påskeæg kan man bruge et væld af muligheder. Der er ingen grænser for, hvor kreativ man kan være. Men i dag der har jeg valgt at bruge akrylfarver i mange forskellige farver. Forskellige små sjove tape. Og så har jeg valgt at bruge nogle små fine blomster, man kan klistre på som ekstra pynt.
god fornøjelse med at lave jeres egne påskeæg.